Thank you.
fatte ud den her bok, mand. Se, dribler og slut forbi mål, står fra på mål, tager igen, dribler, den mål. Som venstre. Kom venstre fod. Den er venstre. Dribler. Dribler. Kom venstre. Mål. Mål er venstre. Hvor er den? Den er venstre. Den er venstre. Den. Klar. 3, 2, 1. Tør vi. Tør vi. Tør. Tør. Mål. Jeg er træt. Så er vi den her. Så er den her. Så er den her. Mål. Au. Så er den her. Spart den overlejende om. Det er vinen, mand.
har vi 5 spark mere. Siden kom til vejen, ramte jeg roligt i den. Siden den kom til vejen. Så tæt på, mand. Og så mod. På den mand. Hvor er det, der er tomt min mand? Hvor er det tomt inden din mand? Mål. Fuck mand. Hvor er det den ind? Ram har vi 2 liter. Mål. Så start. Hej mutter, så er vi færdige. Endelig mand. Før jeg drak ham roligt i den. Så er han der sammen med roligt i den mand. Sidste roligt, vi har roligt i den. 4 danser den sidste. Kom nu. Syndemålet. 2 mere. Så er færdig. Yes! 4 roligt. Sidste roligt, sidste. Jeg bliver ved. 6 oliter. Så prøver jeg bare den anden side. Så tjøffer mig på... Øj, oleder!
Og letter der tanken, og letter der var den ene. Sådan der. Og sådan fire op. Prøv så til at få mig på stand til at få en stol til. Der er noget der, mand. Du har tæt på, at man får den ud, det er en dag. Det er bare ingen tog ud, mand. Den lå jeg. Hvad så? Stæt for mig. Jeg har ramt 2 liter nu. Jeg er træt. Det er lige meget 3 liter nu. Kom nu. 2 mere. 4-5 nu. Kom nu. Så det får den slut. Fuck, man. Abonner på min kanal og hus, giv videoen like, og husk at abonnere på min kanal. Fuck, man! Jeg tester dem, fordi jeg har ikke min. Fuck, man! Husk på en klotten og husk op ned på den her og husk. Husk vi ses på næste video, jeg ser vi, og vi ses på næste video. Vi ses, der er jeg på YouTube, vi ses.